Jeg har nævnt det før, men en af mange fordele ved idrætsmødet og aktiviteterne her i parken, det er, at der er mulighed for at lære noget nyt og prøve noget nyt. Men det her, det er pickleball. Og jeg tænkte, pickleball, er det det nye paddleball, eller er paddleball det nye pickleball? Spørgsmålet står ubesvaret. Fordi min viden omkring pickleball er begrænset, så er jeg nødt til at søge til nettet. Det viser sig, at pickleball det er et nyt catcherspil i Danmark, og det foregår i et højt tempo. Højt tempo er jo åben for fortolkning. Og det har forskellige grader af elementer fra forskellige catcherspil. Det er opfundet i USA i 1960'erne, og er i løbet af dette årtusinde vækstet voldsomt. Således står der her, at i 2019, der var det hurtigst voksende spil i USA. Spillet minder i sin grundvold om tennis, hvor bolden må røre jorden, inden den bliver returneret. Men det er også tilladt at flugte, inden at den har rørt jorden. Men så kommer der et arbejde, men det særlige for pickleball, det er, at det ikke er tilladt at slå en flugtning, før det andet slag efter en serv. Og nu kommer der en detalje, som også er centralt. Det er heller ikke tilladt at slå en flugtning, hvis spilleren betræder feltet foran badminton-servelinjen. Og det må jo så være de to forreste blå. Det er pickleball.